I denne uge har vi udvalgt en masse spændende sommervikariater, som måske kunne være noget for dig. Vi skal blandt andet en tur forbi Grønland, den danske primærsektor samt regionerne. Hvad ser du til at tage på et arbejdseventyr i august, som jordmor eller som sygeplejerske? Så har vi en fantastisk mulighed til dig i Grønland. Her kan vi tilbyde vikariat på afdelingen for barsel og gynækologi. Erfaring med specialet er et krav. Vi smutter en tur tilbage til primærsektoren på Sjælland. Her søger sygeplejerske til hjemmeplejen i Holbæk Kommune. Kørekort påkræves, og vikariatet er med dagvagter fra 7 til 15. I Allerød Kommunes hjemmepleje kan vi også tilbyde et spændende vikariat til dig, hvis du er SSH'er. Det er med dagvagter fra kl. 7.30 til 13.30. Søger du vikariater på Fyn som sygeplejerske? Ja, så har vi en masse forskellige specialer til dig, både i Odense og Svendborg. Vi har for eksempel akutmodtagelse, hæmatologi, ortopædkirurgi og hjertemedicin. Du har mulighed for at komme i alle slags vagtlag. Det var blot et lille udpluk af PowerCares mange spændende vikariater. Ring til os på 45 540 540, så finder vi noget til dig. Rigtig god dag.